This is a tasty burger. You ever had a Big Kahuna burger? Want a bite? They're real tasty. Mmm. Det der med at putte ananas i. Det fungerer simpelthen så godt. Er du klar? Ja. Goddag og rigtig hjertelig velkommen. Mad for film. Endnu en episode. Mmm. Og Jev og Ole. Ja. Hvad tænker du? Vi skal have et kig på en af mine yndlingsfilm. Den blev lavet, den udkom i 94. Den blev lavet super billigt. Det var Quentin Tarantino, der lavede den, og den hedder Pulp Fiction. Og denne her madvare, jeg godt kunne tænke mig at prøve at smage, som jeg egentlig gerne bestiller hos jer to, for det er jer, der er de professionelle i det her tilfælde, ja. Det er en burger. Jeg har virkelig lyst til den her burger, og den her burger, den hedder Big Kahuna Burger, og det er altså ikke en burger, der findes i virkeligheden. Det er en burger, der kun eksisterer i Quentin Tarantinos filmunivers. Vi har alle sammen set klippet med Samuel L. Jackson, der kommer over og tager så jeg vil sige, Pulp Fiction har jeg nok set en gang eller 50. John Travolta der smadrer døren ind til de her sagsløse gutter. De skal hente en pakke. Og der sidder de og spiser morgenmad. Det er om morgenen, de sidder. Og så spørger Samuel L. Jackson, hvad er det, I får til morgenmad? Cheeseburgers. Hvorfra? Big Kahuna Burger. Oh, that's that new Hawaiian joint. Har du noget imod, jeg smager? Tag endelig for. Og så smager han, og de ser sig. Stink, ja, det tager godt. Det tager godt. Ja, det gør den. Det er jo en Hawaiian burger joint. Ja. Og noget, som jeg i hvert fald også godt kan lide i burger, i hvert fald i det, man kan kalde for en Hawaii burger, det er lidt en guilty pleasure. Ananas? Ja, og altså, nu er det jo også en fastfood burger, vi skal lave. Det er jo ikke en eller anden med super gode, dyre råvarer, så jeg kan godt lide, at det er de helt sløje ananas på dåse. Det er Mikado. Ja. De laver også fersk, ja. Ja, de laver alt, der kan komme på dåse, tror jeg. Nå, det er meget og pære, og så lige med lidt råkring på, og sådan noget lækkert. Det er sådan en pandemistable. Ja, det er det faktisk. Ja. Det er en pandemiburger, vi skal lave. Cheddarost, det er jo en cheeseburger, så vi har kørt sådan moden cheddarost. God 18% der nyhakket oksekød. Fordi jeg tænker, det er ikke sådan, hvor de kører short ribs nej. Og entrecote og filet. Det er bare sådan en rigtig tavlig burger joint, hvor den lige bliver kørt igennem. Smasket ned, ikke? Så vi skal lave det, der hedder en smash burger. Smash burger. Og det er simpelthen, hvor du tager en patty, og så smadrer du den ned på en brandvarm pande, sådan som bliver helt sådan sprød og krakeleret og karamelliseret. Ej, men jeg glæder mig allerede. Jamen sådan en vil jeg faktisk gerne bestille. Skal jeg ikke rykke sådan en fars sammen? Rykker du fars sammen, så prøver jeg at lave en... Mig? Kan jeg så ikke bare stille mig herover i hjørnet og beskue det, mens jeg drikker et glas hvidvin? Jo. Vi har i hvert fald hældt op. Og prøv at se, jeg har taget dit yndlingsgrød med. Det skal vi jo. Faktisk to af dine yndlingsgrød. Ja. Løgpulver. Peber. Paprika. Salt. Jeg hader dem her. Det er det, man lærer på kokkeskolen. Det er at stå og åbne ting med en dåseåbner. Men det er jo derfor, at... Du holder den simpelthen forkert. Nej, jeg gør ikke. Du kæmper alt for meget med den. Ja, det ved jeg. Til de der ananas-ting, ja. Skal de bare i sådan der? Eller har du tænkt at gøre noget ved dem? Jamen, jeg havde lige tænkt mig lige at putte dem af, og så skal de steges på panden, hvor det er, vi har stegt bøfferne på. Og det giver vel også, altså nu spørger jeg bare kokken engang, begge to er jo kokke, men Tim, når man bruger sine hænder, det giver vel også en aromatisk tilsætning i forhold til kødet eller hvad? Det gør det i hvert fald, hvis du ikke har vasket hænderne. Så lige har kløttet og rørt i hvert fald. Så det er et godt råd er at vaske hænderne. At vaske hænderne. Ja, okay. Ja, blød, vi laver bare en af gangen her. Sådan det, ikke? Smash burger. Det ser jo afsindigt godt ud. Ej, det er det. Tip, imens jeg lige forfattiggjort det, jeg lige brænder af her. Vil du så ikke lige starte nogle boller? Som du starter altså bollerne af på panden? Ja.
stedet for i ovnen, så er det bedst. Ja, altså, så bliver det ikke sådan noget tørt. Lækkert, vel? Ligner det her noget fra Pulp Fiction? Indtil videre, så kan man jo sige, det ligner ikke noget fra Pulp Fiction, fordi den burger i Pulp Fiction, hvor fanden det var varmt. Den burger der fra Pulp Fiction, der er der jo altså boller ovenpå. Og der kan man nærmest ikke se, det eneste man kan se, der lige er aftegning af noget ketchup og noget sennep, tror jeg faktisk nærmest. Tip, nu skal du ikke bare vippe en lille mayo sammen, sådan der. Og det gør vi her. Vi bruger en mayo. Jeg tænker, der er lidt dijon i. Lidt dijon. Special sauce. Jeg hjælper dig. Bare en smule. Bum. Jeg tænker, der er lidt creme fraise. Lige lidt syre. Så tænker jeg faktisk lidt ketchup. Sådan der. Jeg ved nok godt, at på den her diner er det ikke så raffineret. En smule soja. Fordi så får du sådan god, dybte umami. Ja. Lidt paprika. Paprika. Gode tabasco. Gamle tabasco. Det er også en rigtig diner ting, ikke? Tabasco. Det er jo tit, så når man sidder på sådan en diner, så er der sådan nogle condiments ja. Siden af på bordet, hvor man sidder. Der er altid noget sennep, der er noget tabasco, der er noget ketter, måske noget, hvad hedder det, noget worcestersauce eller noget hummus sauce eller et eller andet. Det er næsten ligesom en 1000 øre. Ja. Skal vi lige... Lidt mere. Jeg synes ikke, den river ikke nok. Det er godt, det her. Det kan vi godt. Nu er det jo Pulp Fiction. Ja. Og det er sådan en American diner. Fuldstændig. Tror du ikke, der er pickles i? Det tror jeg faktisk, det er. Lidt søde. Forresten, Tim. Ja? I den der scene, der får han sindssygt meget Sprite. Ja. Har vi Sprite? Nej. Okay, der er også en anden ting for den her film, jeg synes, der måske kunne være lidt lækkert smag. Ja. Uma Thurman, hun bestiller en $5 milkshake. Det kunne jeg godt tænke mig på smag. Så det skal jeg bare trulle frem. Altså, det er meget, meget godt tidspunkt at komme med den på. Der er burger om 5 minutter. Ja, ja. Men jeg skal jo ikke... Ja, der er ikke noget Sprite, så vi må prøve at se, om der er noget andet. $5 shake. Kan du lave det? Ja. Og så tager vi dansescenen imens. It was a teenage wedding and the old folks mixed. Jamen, de stiller op i sådan et Men altså, hvor lang tid tænker du, det tager det der til? Jamen, jeg tænker, hvis du smækker det der sammen, så smækker jeg den der sammen. Kan du lave den på 3 minutter? Jeg kan lave den på 2,5. Godt. Så går jeg ud og kigger. Jeg knæder den der i restauranten. Vi har en rigtig god vaniljeis. God dansk sødmælk. En lille hemmelighed til det søde køkken. Salt. Og brug for rim, lige for at få noget dybde. Så skal det hele bare over i blendermusen og have fuld skrue. Bum, ikke? Det ser så godt ud, det her. Det ser fucking godt ud. På den her ballade med herovre. Hvor mærke, den er altså juicy, ikke? Juicy. Og lige inden du smager, fordi det er det nu alle ser med. Meget spændende. Mm. Skriv nedenfor, hvad skal vi lave næste video? Og husk at subscribe. Altså, mad for film, og husk selvfølgelig også at subscribe. Mad for film, hvad kunne du godt tænke dig at se os lave? Og nu må du gerne spise. Yes. Det der. Du trækker den længe. Det der med at putte ananas i. Det fungerer. Det fungerer. Det fungerer simpelthen så godt. Hold nu kæft. Det er jo en super simpel burger i virkeligheden. Det er en pandemi burger, ikke? Jo. Men shit, det smager godt det her. Mm.
Det er sgu gode burger. Ja. Og jeg er med på ananasen, jeg forstår. Jeg synes det også. Jeg forstår den. It's a goddamn tasty burger. Jamen seriøst. Ej. Det er sådan en, når du spiser den her, så holder du resten af dagen. Ja. Men man skal lige ind og ligge 10 minutter på sofaen, ikke? Ja, skal vi hoppe på shaken? Jeg tror lige, den skal sådan stir around. Men der er det alfa og omega, man bruger en god vaniljeis, ikke? Og det må man sænke med godt. En god vaniljeis, en lille smule salt, brun for ren, sødmælk. Så kører bus. Oh, vil I gøre sig med? Tak for nu. Mm-hmm.